Hej. Jeg vil gerne lige give jer et overblik om, hvad vi har brugt de første 3 dage af projektet på. Første dag, hvor vi får præsenteret projektet, hvad det egentlig skal gå ud på, starter vi med at få vores samarbejdskontrakt på plads. Det er en samarbejdskontrakt, som vi har brugt i tidligere projekter, vi er stort set samme gruppe. Så vi tweaker den lidt til, hvad vi har behov for i det her projekt. Og der er det selvfølgelig nogle få ændringer. Vi bliver alle sammen enige og får den på plads. Derefter går vi i gang med idégenereringen, hvor vi ligesom laver en brainstorm, hele gruppen, får en masse idéer ned, får lidt styr på, hvilke idéer vi har, og arbejde lidt videre med dem, for derefter at finde ud af, om der er nogen, vi kan arbejde videre med. Det bruger vi sådan set hele resten af dag 1 på. Får en masse idéer ned, en masse informationer, hvorefter vi vælger at gå hjem og ligesom hjemmearbejde er og tænke over de her idéer, eller komme op med noget nyt, som vi kunne tilføje, eller noget helt nyt. Dag 2 kommer vi tilbage og arbejder lidt videre på vores idéer, bliver enige om, at vi skal arbejde med donering af blod. Vi vil gerne have nogle flere unge til at donere blod. Og derefter går vi så i gang med at videreudvikle vores idé. Vi bruger de forskellige hatte. Starter lige kort med at have den blå hat på, hvor vi får struktureret vores idégenerering helt grundlæggende. Hvorefter vi går direkte ind i grøn zone og får vores brainstorming, får alle idéerne ud. Alt muligt. Da vi så har en masse forskellige ting og bliver sådan er vi sådan rimelig enige om, hvad vores idé den skal være. Hvorefter vi så også har rød hat på, hvor vi har vores ligesom personlige holdninger og oplevelser med donering af blod og problemet med at unge ikke donerer blod. Vi brainstormer lidt videre, og vi får ligesom kernen af ideen på plads. Derefter har vi noget hjemmearbejde efter dag 2, hvor vi simpelthen får klargøringen af vores blog, vores burndown chart, vores spørgeskema og vores mulige samarbejdspartnere. Vores spørgeskema, som så er nogenlunde færdig til dag 3, bliver lige arbejdet videre med og bliver sendt ud, og vi får en masse rigtig god respons, og vi har en masse statistik over vores problem. Derefter bliver vi også gennem spørgeskemaet enige om, hvem vores samarbejdspartnere kan være, udover selvfølgelig bloddonor.dk. For at vi at vide gennem spørgeskemaet, at Samsø er det bedste alternativ til vores specifikke idé. Så vi arbejder videre med ideen, og vi laver research på dag 3, hvor vi ved, at der er en anden gruppe fra en anden klasse, der har om samme emne. De har så skabt kontakt til bloddonor og har allerede en kontakt, som har givet dem en masse information, og de er så villige til at videregive denne information til os, så vi ikke ligesom overbebyrder personen og så vi ligesom ikke er 2 grupper, der sender spørgsmål. Efter det har vi selvfølgelig møde med underviseren, hvor vi fortæller om vores idé, får en masse rigtig godt feedback. Vi var lidt i tvivl om vores interaktionsdel, men det har vi fået lidt på plads, og vi er begyndt at arbejde lidt med, hvad vi skal implementere i vores kampagnesite, som kunne være opfyldende for interaktionskravene. Resten af dagen har vi simpelthen brugt på at færdiggøre vores Scrum, få alle tasks ned på vores Scrum, så vi ved, hvad vi skal, og sætte dem op, og begynde simpelthen at arbejde
starten af med research og med begyndende arbejde på databasen, og ja, det er sådan set det, vi har brugt dag 3 på. Dag 4 skal vi mødes på Statsbiblioteket, hvor vi skal arbejde videre med alt det, vi har fundet ud af, og det bliver spændende.